sine ønsker afsted. Nissen den skal med på vejen. De må holde ud, julen står for skud. Bamsen giv må ud og lede efter de manglende julebreve. Sammen kan de skabe fin magi, der får det hele til at ske. Geo og de forsvundne julebreve. Det er den 22. december. Geo og nissen har fundet en masse julebreve, men det er slet ikke i mål. Der mangler stadig at blive fundet en masse flere. De mødte den juleglade sørøver, der gav dem nogle sommerfugle, som kan vise dem vejen til enden af regnbuen. Her siger sørøveren, at der vil være en ledetråd. Nu skal du bare høre. Bamsen Geo er ude og gå en tur i sine slitte, gule gummistøvler. Geo går og tænker over alt det, han har oplevet den seneste tid. Geo og nissen har let og let efter sækken med alle børnenes juleønsker i, men har kun fundet nogle af julebrevene. Det er på tide, at vi finder de sidste julebreve, siger Geo til sig selv og beslutter sig for at finde den regnbue, som sørøveren fortalte ham om. Geo går over til nissen. Nissen leger med sommerfuglene, de fik fra sørøveren. De er i alle regnbuens farver. Der er lyserøde, grønne, gule, blå, lilla, røde og orange sommerfugle. Nissen ser glad ud og hopper op og ned i sit forsøg på at fange sommerfuglene. Sommerfuglene fniser, mens de flyver rundt i cirkler omkring nissen. Det er en dejlig morgen. Nissen er glad. Fantasiland er fyldt med farver og glæde. Måske er nissen så glad, fordi den var omgivet af julepynt hos sørøveren i går. Det gjorde i hvert fald Geo i rigtig godt humør. Nissen har brug for julestemning, så har den det bedst. Men uden sækken med alle børnenes julebrev, vil julen stadig være i fare, og nissen vil blive trist. Alle nisser vil blive triste. For ikke så længe siden havde nissen det ikke så godt. Det var som om, at julestemningen og glæden langsomt var siddet ud af nissen. Men nu hopper og griner nissen, og det gør Geo rigtig glad. Geo fortæller nissen, at de må videre for at finde regnbuen. De hopper op i luftballonen og svæver op mod skyerne. Skyerne skifter ofte farve her i Fantasiland. Sommerfuglene følger efter dem. Det er som om, at sommerfuglene vil fortælle Geo og nissen noget. De begynder at flyve rundt og rundt omkring luftballonen, og pludselig skifter luftballonen retning. Den flyver hurtigere og hurtigere. Geo og nissen holder godt fast i kanten af luftballonens kurv, for ikke at falde ud. Øj, jeg tror, at sommerfuglene vil vise os vejen til regnbuen, siger Geo, mens han holder rigtig godt fast. Og rigtig nok, lidt længere fremme, kan Geo se en kæmpestor regnbue. Han husker, at sidst han så en regnbue, mødte han en fugl. For enden af regnbuen var der en kæmpe isbutik. Hvad mon der gemmer sig for enden af denne her regnbue, tænker Geo. Geo håber,
at der er flere julebreve. Og jordbæris. Geo elsker nemlig jordbæris. Sommerfuglene flyver over mod regnbuen og går pludselig i ét med regnbuens farver. Hov. Hvor blev sommerfuglene af? Geo, sommerfuglene er jo regnbuen, siger nissen og smiler endnu mere. Geo tænker på sørøveren og sender ham et stort tak. Geo og nissen lander luftballonen ved siden af regnbuen. Geo får pludselig en følelse af, at det er farvel til luftballonen. Jeg tror ikke længere, at du skal med videre på denne her rejse, siger Geo og ærer den. Geo og nissen går over til regnbuen og begynder at gå op ad den. De er højt oppe. Geo stopper op og kigger ud over Fantasiland. Alle farverne. Alle de nye og gamle venner, han har mødt. Det er et fantastisk sted. Geo er meget glad og kniber en lille tåre. Sikke et eventyr, tænker han. Geo og nissen går videre op af regnbuen. Efter noget tid begynder Geo at kunne se noget hvidt lys, der glimter som små krystaller. Kan det være sne, tænker Geo. Geo og nissen tager hinanden i hånden og går helt ud til enden af regnbuen. De går igennem lyset, der glimter, og pludselig står Geo og nissen i det smukkeste snelandskab. Nissen hopper og klapper i sine hænder. Hihi, hoho, boing, boing. Vi er kommet til Nisseland. Nissen kender Nisseland som sin egen bukselomme og ved lige, hvor de kan få sovet rigtig dejligt i nat. Geo er nemlig blevet træt. Man kan godt blive træt efter sådan en lang, lang god tur til et helt nyt land. Nissen putter Geo i den varmeste og blødeste sneseng, Geo nogensinde har prøvet. Han tænker slet ikke over, hvordan en seng af sne kan føles varm og dejlig. Måske er det nissemagi. Geo tager det varme tæppe på og bliver mere og mere træt. Til sidst bliver hans øjne så tunge, at han ikke længere kan holde dem åbne. Geo bliver helt varm i kroppen og falder i søvn. Og som altid hører han sin yndlingssang. Det har været en god dag.